Så gik jeg ud glad, og der stod de andre ude og ventede på mig på redaktionen, og så var der nogle andre hipstergæster der, som også gik rundt. Og straks jeg kom ud, så jeg kunne godt se en, der var flækket, og så vendte de sig om, og så kunne jeg se, at skuldrene rystede sådan. Så kiggede jeg på det og tænkte, hvad søren er der i vejen? Hvorfor griner de sådan af mig? Så kom jeg til at se på deres wetsuit og min. Og deres var alle sammen sorte, hvorimod min var... det var så nærmest ambulance. Orange. Og så der, hvor lommeren skulle være, stod sådan nogle grå tutter ud. Og lynlåset så også ret omvendt ud. Så jeg har kraftedeme taget den forkerte trup. Og så var jeg ind igen, og så var jeg så rullet den af. Og få vendt vrangen ud, eller vrangen ud, og så på med igen at komme op til et kritiske punkt. Så kom jeg så i tanke om en ualmindelig uforskammet ekspedient ude på Valby Langgade, godt stykke ud for København. Det er, der er en forretning, jeg handler nogle gange, der hedder Store Robert. Så kom jeg ind for at købe et par bukser, og så siger jeg, så spørger han efter min livhvile, og det kan jeg ikke huske. Så han så, det er også noget, der skifter lidt. Og så han målte, tog målbånd og målte omkring mig, og så lod han som om, han ikke kunne nå omkring mig. Og så sagde han, så gav han mig målbånd og sagde, hvis du holder her, så går jeg rundt op der. Så ses vi om lidt. Og så... Så kom jeg ud til de andre, og vi skulle så ind og lige have en øl, og jeg skulle så have to på grund af hjemmedragten der. Og så stillede jeg hen, og der var en lang kø foran bassinet, og så man kom så til en af gangen, og så satte sig ned på det her repos, kan man kalde det. Da jeg havde set, hvordan at det foregik, så ville jeg nærmere kalde det en affyringsrampe. Fordi folk blev kastet ud i det bassin der på mange spændende måder. Der var nogen, der det lykkedes for, som jeg siger. Og der var så blandt andet, jeg kunne se en, der sad der og tænkte, det er nok også en chef fra et eller andet, måske kommunikationsbureau eller sådan noget lignende. Han sad der og ventede og vinkede op til sine medarbejdere eller kolleger, og sad sådan, jeg havde ham i profil, så jeg kunne se, at han havde også arbejdet en del med den dragt der. Og det vil jeg lige sige, altså, hvis der er nogen, der har, det er der nogen, der har sådan et spejl, det har jeg på siden af, altså ved siden af sengen, sådan et skab, og så skabslående sådan et spejl, og så hvis man sidder ned og lige står op, og så kigger ind. Det er en rigtig, rigtig dum start. Men så stod jeg så i den der kø og rykkede nærmere, og så ham, seniorkonsulenten der, ikke? Han så var så optaget af at vinke til de andre, så han, jeg tror kun, han havde én hånd på hestetømmen, og så blev han altså kastet ud. Og det var nok, jeg kunne i hvert fald se, at skiene var krydset, da det kom. Og så var det, hvordan det var, det ved jeg ikke. Men han fik i hvert fald slået det ene ski op i ansigtet, hvor han stillede sig sådan i vandet der, tydeligt konfus. Og så vinkede til sine medarbejdere, troede han. Han vinkede over mod Sverige. Og så kom der nogle samaritter, og
og tog sig af ham. Ja. Og så, så rykkede vi en frem, og så der var en ung mand, som satte sig der, og så med sådan en lang skæg og knold i nakken, og så, så var den der dæms, der kørte rundt der, der kunne han jo godt se, at der var altså over 15 sekunder før den nåede ham, så han tog lige sin mobil frem for den, og se, om der var kommet en ny ind eller noget. Og så fløj han ud sammen med mobilen og det hele. Det næste var så en af vores medarbejdere eller kolleger, han havde set, hvordan det var gået galt der, så han var meget, meget opsat på at komme ned i den rigtige vinkel i vandet. Og så, da han blev slynget ud, så han altså fået, ja, han kom ned i en forkert vinkel. Det var sådan, så skien pløjede ned i vandet, og så forsvandt han.